Mit navn er Athene. Jeg er 3 måneder gammel, og jeg ender med at blive en høj, flot, rød kongepuddel. Lige nu keder jeg mig bare. Gudskelov, så gøede jeg så meget, at vi kom en tur ud at gå. Jeg skal lære at gå pænt, og det gider jeg bare ikke. Man bliver alligevel sulten af at gå tur, så nu må jeg lige have lidt mad. Ej, jeg har fået en fin hundekurv, og den er god at tygge i. Min menneskemor og jeg, vi har en altan. De blomster skal alligevel ud, så nu hjælper jeg lige lidt til. Man bliver nu tørstig af alle de tørre blomster. Persille er altså langt bedre, og så kan de spises. Og hov, der er en bold, som kan spises og leges med. Troede I virkelig, det var en bold? For så er I dumme. Det er da et æble. Og et æble, det kan angribes på mange måder. Mine mennesker griner af mig og siger, at nu ligner jeg en kat. Men jeg vil altså sige, at jeg er en kongepuddel. Glem ikke det. Jeg har fået en fin hundekurv. Når man er træt, så er det nu godt med et tæppe at rulle sig ind i. Jeg har også et legetøj. Jeg har nemlig et blåt bidedyr med lyd. Det er jeg rigtig glad for. Jeg vil gerne hjælpe med at gøre efterårsrent i haven. Og hvorfor skal jeg så have snor på? Nej, ikke snoren. Hallo? Ej, det var nu bedre at få snoren af. Så nu vil jeg lige rydde op i hosdagen. Det havearbejde, det kan nemt klares. Nu er vi gået ind, for det var regnvejr. Men hvad skal man så finde på? Skal vi rydde op i blade? Ej, min klud og mit kødben, det er nu også godt. Men hosdagen var faktisk sjovere. Jeg skal lære så meget, men lære at læse kan jeg vel ikke. Men der er der mange andre måder, man kan studere reklamer på. Jeg æder den. Jeg har fået en ny hundekurv. Måske så kunne jeg bide lidt i den. Måske kunne jeg bide den i 2. Nu er jeg faktisk træt, og nu gider jeg ikke mere.